Det her er min videoaflevering til modulopgave 6 omkring kernefysik. På den her model, der vil jeg gerne vise noget om halveringstiden. Og hvis jeg starter med at lægge 10 atomer, carbon 14 atomer op, så kan vi se heroppe på figuren, at halveringstiden, som er den stiplede linje, er omkring 6.000. Det vil altså sige, at ud fra de 10 første carbon 14 atomer, som jeg lagde op, bliver de omdannet til nitrogen 14 efter 6.000 år. Og hvis vi så går videre her, prøver og ser også med uran 238, så gør vi det samme her. Vi ser her igen, hvordan på den der, at her er der 5, der var lige præcis 5 af hver, og det er altså halveringstiden her, som er omkring de 4,5 milliarder år. Og det som det også viser, det er så, at uran 238 bliver omdannet til bly 206. Hvis vi så ser her på modellen over for henfaldshastigheder, så kan vi smide en masse kulstof 14 atomer op her. Og så ser vi igen halveringstiderne her. Den første halveringstid, den anden halveringstid og den tredje halveringstid. Og det som vi kan se her, det er, at igen viser den, at det er på cirka 6.000 år, at det tager for halvdelen af carbon 14 atomerne og går over til nitrogen 14. Hvis vi så også ser på modellen for halveringstiden, så svarer det til, at den naturlige logaritme til 2 delt med halveringskonstanten giver halveringstiden. Og hvis vi så som nu har målt, at halveringstiden er på 6.000 år, kan vi udregne, at halveringskonstanten, som er den her hastighed for, hvor lang tid der går for et atom at blive omdannet, eller henfaldet, så kan vi udregne det til 1,155 10-4 år. Og hvis vi går tilbage, og så kan vi også se på, hvordan med uran 238, og vi gør på samme måde. Og vi ser her også, hvordan at den uran 238 henfalder som en eksponentiel funktion, og bly 206 stiger eksponentielt. Og også igen der har jeg udregnet det til 0,15 milliarder år for halveringskonstanten i det her tilfælde. Hvis vi så går over og ser på målinger, hvor vi planter et træ, så kan vi måle, hvor meget carbon 14 der er i det her træ. Og vi kan måle her at se, at i starten, hvor træet vokser, så er der 100% carbon 14 i, men efterhånden så falder carbon 14 mængden, og det bliver i stedet for til som vi så før, nitrogen 14. Og igen her ser vi halveringstiden. Herpå kan vi se procenten af det, der er tilbage. Hvis vi gør det samme med en sten og får vulkanen til at gå i udbrud, så skal vi måle med uran. Så ser vi her, hvordan at den i starten går meget langsomt, mens der er 100% uran 238 i, og ellers så falder procenten herop, kan vi se, og går ned. Det her tager så en del længere tid, hvor vi ser det i milliarder år. Vi kan se antal år her, før at den når ned på halveringstiden. Det var det, jeg ville vise med den her video.